Hej, jeg hedder Trine, og jeg er håndboldkonsulent ved DGIC Østjylland. Jeg har arbejdet med foreninger og håndbold gennem de sidste 7 år. Må jeg spille med hos jer? I samarbejde med jer hjælper jeg blandt andet med at optimere på processer, nytænke måder at løse opgaver og udfordringer og skabe ny aktivitet i jeres forening. Jeg vil rigtig gerne lære jer at kende. Giver I en kop kaffe, så kommer vi sammen i mål.